Hvad sker der for håret? Ja. Jeg ved det ikke. Jeg vil ikke snakke om noget andet af mit hår. Jeg er ikke tilfreds med det. I behøver ikke at påpege det sådan. Jeg har ikke været til samtale endnu. Det skal jeg i løbet af den her uge. Kom. Men ja, jeg skal heldigvis også til noget frisør i morgen. Du er flot med det. Tak skal du have. Men ja, altså det er bare... Altså Line med veninden, hun var sådan, nej, nu ligner du ikke en tramperso mere. Undskyld. Tramperso. Det kan være, jeg ser lidt mere voksen og mere begavet med, det går jeg ved det ikke. Man kan se hullet fra din piercing i læben. Ja, det hedder et ar. Ja. Sådan noget får man, når man får piercinger. Men godt observeret. Ellers. Du er så smuk, tusind tak. Du så mere voksen ud med det mørke hår, det var så pænt. Ja, du ligner en på 24. Okay, den tager jeg. Den tager jeg. 24. Så hvis der er nogen, der spørger mig, så er 24. Ej, jeg ligner en 12-årig, der har fået fat i morfars saks, som jeg ikke skulle have haft fat i. Jeg ligner en på 16, så jeg ligner. Jamen, det synes jeg også, du gør, skal. Man kan få corona og piercinger, så pas på. Okay. What? Hvor Karsten han er hjemme. Hvor lang tid har du været fastryger? I 3 år. Kan man få corona af piercinger? Realistisk ligner du på 16, okay. Okay, det er fint nok. Ej, stop det corona-pis. Corona af piercinger? Ej, det har jeg sgu aldrig hørt før. Den var ny. Men hvordan? Altså, er det fordi, at så... Jeg forstår ikke. Så sidder virusen i piercingen og... Det forstår jeg ikke helt. Den er du lige nødt til at forklare mig, tror jeg. Men ja, altså... Du er så varm. Er det er ingenting. Okay. Det er en influenza ligesom forkølelse. Bas ned med. Tak, Andrea. Hvorfor har du klippet dit hår? Fordi jeg kedede mig. Nej, du ikke få corona. Du kan ikke få corona piercinger. Nej, men jeg kunne heller ikke få det til at give mening op i mit hoved. Fordi sådan... Ej, det stopper nu. Man bliver bare sådan helt i drillehumør. Nej. Du kan sgu da også stadig få det i offentligheden, men det bliver bare set som sygdom, når ikke nu. Det er ikke specielt mere. Ja, altså corona, det er... Hvad hedder sangen? Den hedder Bed. Altså B.E.D. Nej, det var det, der sagde der. B.E.D. Og så er der punktum imellem. Nå, jeg må hellere lægge mig til at sove. Skal op klokken... Kom det ikke sove godt smuk. Og lige måde. Tak for at du kiggede ind. Hej smuk, halløj. Nu har jeg lige et spørgsmål, ikke? Hvis jeg skal til frisøren i morgen, skal jeg sådan vaske, skal jeg gå i bad? Eller sådan, fordi koster det ikke ekstra, hvis jeg sådan får vasket hår der? Så skal jeg ikke bare tage et bad hjemmefra, er det? Nej, det skal ikke farves, det skal egentlig bare klippes. Men alligevel, jeg tror det nok vil være meget rart.
fra frisøren, hvis det var vasket, eller det ved jeg ikke. Hvad skal du i frisøren? Jeg skal egentlig bare det rettet. Jo, det koster ekstra. Ja, okay. Ja, jeg vasker det hjemme. Yes, god idé. Mere negativ snak for dig. Hvad er mine minutter i 2 minutter? Så hvornår har du fået farvet hår igen? I fredags farvede jeg det. Min læbepiercing, den har jeg taget ud. Den var fin at have. Jeg var også rigtig glad for den faktisk. Men der er bare større chancer for, eller flere muligheder for job, hvis jeg ikke har ansigtspiercinger. Altså det kommer an på, om det er med i prisen, eller hvordan vores hårvask er med i prisen. Okay, det ved jeg ikke noget om. Men jeg tænker i hvert fald sådan, bare for en sikkerhed skulle jeg lige vaske det. Ja, jeg er stadig kæreste med Rune. Hårse. Der skårede jeg lige på helt gulvet. Fedt. Hej Marius. Hvilken frisør skal du til? Et eller andet her i Holbæk. Vi finder en frisør i morgen, der kan farve det, når du er klippet. Farve det? Synes du det er så godt? Ej, det er faktisk rigtig slemt. Det ser faktisk ikke så slemt ud her på kamera, vel? Men sådan... Ved du godt, hvad D sagde på hans live tidligere? Ja, at jeg skulle have været Rune utro. Ja, jeg ved det godt. Der var en sød pige, der skrev det til mig og gjorde mig opmærksom på det. Det er bare langt ud. Han er bare kørt for langt ud nu. Altså, så ved man bare, hvor lidt indhold han har i sit liv. Seriøst. Altså, det er fucked up. Men altså, hvis han har det godt med sig selv, med at sprede rygter, så er det han gør. Jeg er egentlig ret ligeglad. Altså, jeg ved, at Rune ikke tror på det. Det er egentlig det vigtigste. Men det er bare nederen, at... fordi, altså, det er heller ikke så bekymret for altså med Rune, men det er mere bare det der med, at hvis det virkelig sådan spreder sig meget, de her rygter, og folk... Jeg ved nemlig efter, dengang jeg gik fra ham, så var der rigtig meget, når jeg var i byen og sådan noget, folk jeg ikke engang kendte, tog fat i mig, og fordi alle mulige andre løgne, han fyrede af om mig, ikke? Så, og det hørte jeg bare for i så lang tid, og der magter bare ikke, at jeg skal til og igennem det igen. Han er mega sørgelig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg bliver bare træt. Nej, vi er ikke slået op. Jeg ved ikke, om det er forsøg på at smadre vores forhold, eller hvad fuck det er. Men det virker ikke. Jeg bliver bare træt i mit hoved. Savner du